Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Velkommen til årets andet byrådsmøde. Hjertelig velkommen til alle tilhørende. Nå. Ja, men det er godt, vi har i hvert fald nogle medarbejdere nede på bagerste række, der er interesseret, og til Viborgs Dets Folkeblad specielt velkommen. Vi starter i dag med lige at konstatere, at der er afbud fra Torsten Nielsen, og ellers så begynder vi med sag nummer 1. Sag nummer 1 er faktisk en lidt kompliceret sag. Det handler om indstillinger til Skatteankenævn Midtjylland og Vurderingsankenævn Midtjylland. Og der blev i forbindelse med konstitueringsaftalen lavet en aftale om, at der efter 2 år skulle skiftes over fra Martin Sanderhoff fra Socialdemokratiet over til Ib Bjerregaard fra Venstre. Men det har imidlertid vist sig, at det ville Skatteankestyrelsen ikke være med til. Det har de afvist at foretage den ændring i Viborg Kommunes repræsentation, og det må vi jo så tage til efterretning. Så er der imidlertid i samme ombæring foretaget en ændring af hele ankenævnsstrukturen på Skats område. Det vil sige, at det her det er simpelthen de første skridt til, at nu fungerer Skat, tænker jeg. Og så skal vi, fordi nu skal vi nemlig indstille 3 medlemmer og personlige suppleanter til det nye skatteankenævn i Midtjylland, og så skal vi indsætte 2 medlemmer til det nye vurderingsankenævn i Midtjylland. Og der indstilles, og nu læser jeg det lige op, fordi at, det er ikke med i den dagsorden, I har. Der indstilles, at til skatteankenævnet, der er det Kirstine Skjødt Hermansen fra Konservative med Peter Juhl som suppleant. Det er Ove Kent Jørgensen fra Dansk Folkeparti med Anders Jensen fra Venstre som suppleant. Det er Per Møller Jensen fra Socialdemokratiet med Kai O. Andersen fra SF som suppleant. Nej, det er nemlig fuldstændig rigtigt. Jeg har også jeg har nævnt det for Flemming. Så er det vurderingsankenævnet, der handler det om, at vi så fra 2021, januar 2021, der må vi så sætte et nyt hold, og det bliver så i Bjerregaard og Martin Sanderhoff, der kommer derfra. Så jeg skal høre, om I kan gå ind for de ændringer, der er her, hvorefter Skat nu vil komme op og køre. Glæder vi os til. Så går vi til sag nummer 2. Endelig vedtagelse af forslag til lokalplan for lokalplan nummer 514 for vindmølleområdet ved Tolstrup samt tillæg nummer 32 til kommuneplanen. Og der er en række, der har tegnet sig ind. Og vi starter med Allan Clifford. Nej, det gør vi ikke. Vi starter med Stine Damborg, fordi det er formanden, der vi starter med. Tak. Ja, vi er nu nået til vejs ende, i hvert fald hvad angår beslutningen i den her sag omkring 3 vindmøller i Tolstrup. Og det er naturligvis en sag, der har haft lidt bevågenhed, men alligevel ikke mere bevågenhed, end at stolerikkerne de er tomme i dag. Men ellers så er det jo sådan med de her vindmøllesager, de har bevågenhed, og det er fordi, der er rigtig mange hensyn, der skal afvejes. Dels er der de miljømæssige, men der er også en række menneskelige hensyn. Og derfor så får man jo udarbejdet sådan en miljørapport, og det er også den, vi i udvalget har forholdt os til, og er enige om i udvalget, at vi synes på baggrund af miljørapporten, at det her projekt, det skal gennemføres. Og så må jeg også bare sige, at i forhold til byrådets sammenhængsmodel, så er det jo værd at fremhæve, at vi jo i byrådet er enige om, at vi inden år 2025 skal have mindst 35% af vores energiforbrug dækket af vedvarende energi. Og med sådan et projekt her, der er vi kun et lille skridt nærmere
men vi er i gang. Men det betyder altså også, at vi i fremtiden her i byrådet kommer til at skulle træffe endnu flere beslutninger omkring andre projekter. Ikke nødvendigvis alene vindmøller, det kunne også være solceller og biogasanlæg osv. Men det er bare for at sige, selvfølgelig rykker det her lidt på det samlede energiregnskab, men vi er alligevel langt fra i mål, så vi kommer også til fremadrettet at tage nogle store beslutninger, hvad det her angår. Men i forhold til de her tre møller, så vurderer vi i hvert fald i udvalget, at vi synes, det er et godt projekt. Det er gennemarbejdet, og vi synes også, at dem, der har ansøgt om at opsætte møllerne, at de har arbejdet konstruktivt ind i projektet. Og derfor så vil jeg gerne på udvalgets vejen indstille, at vi i dag godkender det her vindmølleprojekt, og jeg har egentlig forhørt mig om, hvornår vi sidst har opført vindmøller i Viborg Kommune. Det ligger i hvert fald nogle år tilbage, og også før min tid. Så lad os nu se, om vi ikke sådan på sigt også bliver grønnere og grønnere. Det her det er jo i hvert fald en start i dag. Tak for det, og så bliver det Allan Clifford. Yes, jeg har tænkt mig, jeg er jo ikke uenig med Stine, hun har ikke sagt noget, der er forkert, det er sådan set rigtigt, jamen, en ting kan jo ses fra flere vinkler i virkeligheden. Det her, det er glædeligt, at vi som byråd endelig begynder at bevæge os i den rigtige retning. Jeg vil egentlig gå et skridt længere, og så vil jeg sige, og Niels, jeg siger ikke den udmærkede regering, men den udmærkede regering sammen med både Venstre og sammen med Dansk Folkeparti, lad os nu bemærke det, de har vedtaget, at de vil lave en 70% reduktion i 2030. Og for at nå dertil, så kommer de med en masse klimahandlingsplaner her i foråret. Og så har de også noget, som jeg lægger mig vægt på. De har lavet 13 klimapartnerskaber med dansk erhvervsliv. Og det er ikke her hvem som helst i dansk erhvervsliv. Det er rimelig tunge mennesker, der har sat sig ned. Og når man så sidder og læser nogle af de delrapporter, der kommer på det område, så kommer vi til at se, at det kan godt være, at det umiddelbart ser ud til, at det er et lille skridt i den rigtige retning. Men det er et nødvendigt skridt. Fordi hvis vi skal i mål med alle de parametre, som vores landspolitikere har besluttet, alle partier er stort set stået i kø for at være med til det her, så skal vi den vej. For eksempel, lad mig bare nævne, vi skal have tre gange så højt et elforbrug, som vi har i dag. Det er jo fantastisk. Og derfor så tæller den møllestrøm, vi laver her, den tæller. Og hvis der nu er nogen, der skulle sige, men de skal ud på havet. Ja, det er sniksnak. Det er 30% dyrere at flytte dem ud på havet. Og hvis vi skal nå i mål stadigvæk til 2030, så skal vi have det hele med. Og derfor kommer vi til at gå de gamle møller igennem på land og skifte dem ud med nogen, der virker og kan køre optimalt af hensyn til det samlede billede i 2030. Og der er for eksempel i 2030, og det forklarer, hvad det er, vi er op imod, der skal hele transportsektoren stilles om fra kulsort energi. Der skal for eksempel findes plads til 1,5 million elbiler. I virkeligheden skulle man fra 1. maj sidste år, der skulle man have oprettet 250 ladestationer om dagen for at komme i mål med at nå det der. Så der bliver en ekstra udfordring, hvor man skal tænke nyt. Så er en simpel ting, som der er ikke ret mange, der tænker over, men al vores naturgas skal jo ud. De skal jo ud af enkelt boliger, hvor villaer, halvdelen af boligerne i Viborg er varmet op med naturgas. Det skal ud, og det skal væk. Og store industrianlæg, man kan diskutere. Jeg er ikke helt sikker på, at vi rammer lige præcis 70% emissioner, når vi når 2030. Det er jeg ligeglad med i virkeligheden. Bare vi rammer, om vi rammer 60 eller 80, det gør ingenting. Men vi skal bare bevæge os, og vi skal den rigtige vej. Når vi så når til 2030, så er opstillingen af de her vindmøller, som vi nu siger ja til i dag, det er jo med til at give det billede af, at man, og det er jo skønt, fordi ellers så kunne vi lige så godt gætte os til lottotallene i 2030, det er jo skønt, det er, at på det tidspunkt, så tjener Danmark måske 40 milliarder kroner ved at investere i vindmøller, uanset størrelsen, og få vedvarende energi på solceller,
på vindmøller og hele paletten, ikke? Biogas ikke mindst også, hvis man kan finde et fornuftigt tilskudsordning til det. Så al vedvarende energi, det tæller. Så hvis jeg skal sige et eller andet halvklogt, eller lektien lært i det her. Nu glæder du dig over, at vi endelig langt om længe får et projekt kørt igennem. Jeg er over mig sindssygt åndssvagt, at vi ikke havde nosser til at få de andre, der lå lige til højre fod, at vi ikke kunne få dem kørt igennem. Og det fik mig til, jeg var sammen med departementschefen derovre i Energi- og Miljøstyrelsen, og så sagde jeg, at dybest set skulle vi aldrig have haft den opgave i kommunerne. Vi skulle have haft et landsplandirektiv, der sagde, der skal der være vindmøller i det område, og så kunne kommunen lave lokalplanen. Men det er da ikke noget at gå ved. Vi er nået hertil, hvor vi er. Så på de fleste af Venstres vegne, så anbefaler vi at glædes over det her. Ja, tak, Allan. Du kom der vidt omkring, kan man sige. Og så bliver det Birte Heitz. Så hvis vi godkender de her planforslag, og det forventer jeg, at vi gør, så kan vi det forhåbentlig blive startskuddet til, at vi kommer til at rejse flere vindmøller i kommunen, og dermed producere noget mere grøn energi. Ved at godkende planerne så for området ved Tolstrup, så giver vi jo SFP, det andet det er noget med krise, tror jeg, SFP vind, mulighed for at opføre 3 vindmøller, der vi kunne producere strøm, svarende til 9.000 husstandes årlige økonomi, eller forbrug hedder det. Som det er nu, så er 19,8% af kommunens elforbrug dækket af vindmølleenergi, og procenten vil stige til 25,1%, hvis bare de her 3 møller bliver en realitet. Der har været mange indsigelser og underskriftsindsamlinger mod planerne, og jeg har forståelse for de forskellige synspunkter, som jeg hørte på borgermødet og har læst i indsigelserne. Men da møllerne vil blive opført efter de regler og krav, der er på området, så har jeg alligevel valgt, sammen med mine partifæller, at gå ind for planerne. Ja, tak. Og så bliver det Lone Langballe. Ja. Jamen, vi skal jo til det igen. Ja. Men vi i Dansk Folkeparti her, og især i byrådsgruppen her, er principielt imod opstilling af kæmpe vindmøller på landjord. Ja, det er der jo selvfølgelig mange gode grunde til. Og det har vi her i byrådet diskuteret rigtig mange gange, så nemlig hver gang sagerne har været på dagsordenen. Derfor så ved jeg også erfaring, at vores synspunkter, de har ikke haft den ønskede virkning. Men man kunne jo så sige, der er dog kamera op, og man kan da håbe, der sidder en lille lytter derhjemme og tænker, det kunne da være meget rart lige at vide, hvad mener byrådets politikerne om det her emne. Er vi alle sammen enige? Nej, det er vi ikke. Vi er i hvert fald 2, der er imod af denne opstilling. Vi kunne som kommunen jo godt blive enige om at bearbejde Folketing og andre af landets politikere til at forstå, at det ikke har samme effekt at placere vindmøller på land som på havet og langs kysterne. Men altså, der kan man jo også sige, det var Allan Clifford inde på i forhold til, at det ville være meget rart, hvis der havde været et landsplandirektiv. Det synes jeg, det ville vi have støttet meget op om, hvor man ligesom havde vurderet, hvor gav det bedste effekt. Vindmøller i Midtjylland, de yder så ikke det samme som havvindmøller, og de giver heller ikke de samme gener. Og vi ved jo godt, at de midtjyske kommuner, de er de sorteste på landkortet ifølge oversigten over kommuner, der skal leve op til deres CO2-nedbringelse. Og det er jo ikke særlig rart at tænke på, og det er måske også derfor, at vi nu også i Silkeborg og Viborg, vi ikke vil forhindre hinanden i at opføre møller på kommunegrænserne. Vi ser det i Marsvinslund, og vi ser det i Faldborgdalen og Nørre Vinge. Ja, altså, hvor møllerne tydeligt vil have indvirkning på landskabet. Møllerne i Marsvinslund, det er nær Halsø, de er meget nær Natura 2000-områder, eller området, men ingen indsigelse her fra Viborg Kommune, og det samme det gælder så også i Faldborgdalen, at man ikke fra miljørapporten synes, at det er noget, der gør væsentligt. Indsigelserne, der er kommet ind, de tages ikke til efterretning på nærbane Danmarks. De afviste indsigelser handler om de klager, der indkommer ved alle de her møllehøringer, såsom det visuelle støj, glemt indvirkning på dyreliv og menneskeliv osv. Og der gøres lokalt også opmærksom på det absurde i at placere møller i en dal.
og det er tidligere også er blevet afvist, at anlæg derude samme sted i forhold til industri ikke skulle have sådan nogle store anlæg. Men vindmøller, det er så uden for den kaliber, der hedder store industrianlæg. Det virker så også højst besynderligt, at der i miljørapporten kan konkluderes, at møllerne ingen væsentlig betydning har for naturindtrykket. Jamen, hvorfor ikke bare være ærlig og sige, at det har de da, uanset hvor de står? Altså, de gør det indtryk, de er der. Og det kan man da ikke bare negligere. Det gør et indtryk. Folk er kede af de her anlæg, hvor de end står, og hvis de var så uskadelige, så burde man jo placere dem, hvor der er meget støj og lys i forvejen. For eksempel i industriområder og lignende. Jeg har desværre ikke hørt andet end nedladende kommentarer til indsigelserne. Det er som for min egen regning, det står, men det har i hvert fald, hvad jeg har bemærket. Man gider ikke høre de der sædvanlige indsigelser, med, som jeg lige har opremset. Jeg har desværre, når møller placeres, der vil der jo komme høringssvar, og det giver sig selv. Høringssvar, som rummer de svar, som bliver fremført hver gang, de bliver jo så ikke imødekommet. Og det forsøgte jeg også at gøre opmærksom på sidst, vi havde det på byrådsmødet. Og det er det, jeg mener, der er uærligt. Overfor borgerne, der har brugt meget energi på at samle underskrifter og lave indsigelserne, ikke at vide, at de gængse svar, de imødekommes altså ikke. Det kan man jo så også se i bilagene. At vi gerne alle vil være grønne, blot det ikke er i vores baghave, det er jo også en kendsgerning. Og derfor er det også en kendsgerning, at det bliver på bekostning af den smule natur eller landskaber, vi har tilbage. Og den kan jo ikke gøre indsigelser. Det er jo sådan, det er. Nå. Men altså, hvis nu som Viborg Kommune, de vil jo også gerne have sådan et pænt regnskab for vores CO2. Og det må landskabet så i Falborgdalen lige med den her indstilling og senere i Nørre Vinge så betale prisen for. Men altså med de her ord, så vil jeg så sige, at Dansk Folkeparti, vi kan ikke støtte første at og tredje at i indstillingen fra Klima- og Miljøudvalget. Vi synes selvfølgelig, at folk, der har gjort indsigelser, skal have svar og se, at de ikke mødekommes. Det var ordene. Flemming Gundersen. Ja, man kan jo roligt sige, at situationen vedrørende opstilling af vindmøller, den er jo en helt anden nu end i januar 2014, da jeg og Enhedslisten for første gang skulle tage stilling til mølleprojekter i både Rumlum og i Batum. Vi var for projekterne, men de blev desværre nedstemt af især de borgerlige, ligesom det senere projekt ved Hestestutteriet i Løvestrup. Det medførte jo så, at mølleplanlægningen gik i smadder, og at kommunens udbygning af vindenergi gik helt i stå. Og jeg tror, det er mange år siden, som Stine sagde, det er mange år siden. Jeg har ikke oplevet, mens jeg sidder i byrådet, at der blev stillet nogle vindmøller op. Det har måske senest været i 2012 eller et eller andet ved Gammelstrup eller sådan noget lignende. Men det vil så også sige, at i 2014 og 15 så var de udpegede områder for vindmøller ikke længere aktuelle, og at kommunen fastholdt så stedet sin sidste plads med hensyn til, hvor meget vedvarende energi der overhovedet er i den her kommune i Midtjylland. Så nu er der gået 5 år, og nu har de borgerlige på nær enkelte yderliggående fraktioner indset, at klimaproblemerne er særdeles reelle. Situationen, den er faktisk alvorlig for kloden, og energiproduktionen må og skal omlægges til vedvarende energi. Og det viste både jo debatten og valget i 2019 jo fuldstændig klart. Og det håber jeg også afspejles i dag. Her kommer vindmøllerne ind i billedet, men vi er jo desværre nu nødt til at arbejde, skal vi sige, fra bunden, fra sag til sag, og ikke ud fra en overordnet plan for vindmøller. Og her er Cliffords indvinding om, at det burde være sådan et landsplansdirektiv, jo egentlig meget fornuftigt. Det kan jeg godt gå ind for. Men enhedslæsen, vi går stadig ind for vindmøller, men vi vurderer jo altid de forskellige problematikker vedrørende de enkelte projekter, og det gør vi kritisk. Nu står vi så med Tolstrup-projektets 3 møller i Faldborg-dalen. Er den lokalplan så i orden? Og hvilke hensyn skal veje tungest? Både set i det overordnede perspektiv og ud fra de 11 høringssvar, vi har fået.
Det positive, det er jo en energiproduktion med strøm til 9.000 boliger. Men er det nok til at opveje de negative forhold? For dem er der jo nogen af, og de er belyst i miljørapporten. Nogle af de der indsigelser, de drejer sig jo, det er jo ikke helt uventet om, at man kan blive syg af at bo i nærheden af møller. Og det har vi tidligere undersøgt også i Enhedslisten og forholdt os til det, og der er ikke kommet nogen nye oplysninger, som kan understøtte disse påstande. Tværtimod er der jo kommet en sammenfattende rapport for et par år siden, som afviser det, at man kan blive syg, så det er ikke relevant. Derimod finder vi, at der er nogle væsentlige fokuspunkter i det her projekt, nemlig møllernes indvirkning på landskabet i og omkring Faldborgdalen. Det er sådan set det vigtige i den her. Der er også nogle andre møller i nærheden, som Lone Langballe har været inde på, nemlig projektet i Marsvindlund i Silkeborg Kommune. Men det vigtigste punkt i miljørapporten er jo visualiseringen af møllernes placering i landskabet. Og her er blandt andet Naturfredningsforeningen, vores lokale afdeling, den er meget kritisk og derfor modstander af projektet. Det kan jeg sådan set godt forstå, for Faldborgdalen er jo ikke i udgangspunktet en optimal placering for sådan nogle møller. Men når man så kigger på visualiseringen, så synes jeg faktisk ikke, at møllerne dominerer landskabet så meget, som Naturfredningsforeningen mener, og dermed skulle ødelægge Faldborgdalen. Og jeg synes heller ikke, at de der påtænkte møller inde på den anden side i Silkeborg Kommune, Marsvindlund, at de syner ikke særlig meget, og heller ikke i samspil med Tolstrup-møllerne. Så er der en anden ting i det her med spillet med vedrørende mølleanlæg. Det er ærgerligt, at mange mølleanlæg de opfører sig private firmaer udefra, og de er ikke lokalt forankret i møllelav eller noget andet ejerskab. Det ville jo på mange måder, hvis det var, medføre en helt anderledes opbakning til mølleprojekter. Men sådan er det så ikke lige for tiden. Så er der det der med en lovændring, som muligvis har betydning for vindmøller. Det er ikke relevant for det her projekt, så det ser vi så bort fra nu, og jeg kan heller ikke overskue, hvad det egentlig vil betyde for fremtidige anlæg. Så slutteligt vil jeg konkludere, trods betænkeligheder ved placeringen i Faldborgdalen, som ikke er det ideelle sted, så har vi hårdt brug for de her vindmøller. Og derfor går vi i Enhedslisten samlet set inden for denne lokalplan med de her tre møller. Så det bliver et ja herfra. Ja, tak. Og så er det blevet det Kai O. Andersen. Ja. Vindkraft har jo en række miljømæssige positive effekter, og det gælder også det her projekt. Det er meget klart belyst i miljørapporten, der følger den her sag, hvilken indflydelse projektet har på klima, natur og affald. Så mine følgende argumenter, de er ikke googlet og formet til lejligheden, men de kommer fra den her rapport, som er blevet godkendt i Klima- og Miljøudvalget og senere i Økonomi- og Erhvervsudvalget. Stigende temperaturer, ændrede nedbørsforhold, det kan vi jo bare kigge ud af vinduerne, hvis vi kunne få gardinerne, for at konstatere. På vores sidste byrådsmøde, der udpegede vi risikoområder for klimatilpasning, og på næsten hvert møde har vi spildevandsplaner på dagsordenen. Stigende vandmasser er et tiltagende problem, vi ofte præsenteres for. Hvis den globale opvarmning skal reduceres, kræves det hastige og vidtrækkende omstillinger. En af måderne er at reducere energiproduktionen og erstatte fossile brændsler med vedvarende energi, og her spiller vindkraft en ikke ubetydelig rolle. Nu skal du høre efter, Johannes. Produktion og udnyttelse af el er afhængig af et system, hvor produktion og forbrug balancerer. Når en vindmølle producerer strøm, må produktionen reguleres et andet sted i systemet. Typisk vil det ske på et kulfyret kraftværk uden varmeproduktion, da det er den dyreste elproduktion. Men for at give et fair og retvisende billede af fortrængning af CO2 og andre luftforurenende stoffer, vælger man et gennemsnit af elproduktion ved forskellige metoder. Dette projekt vil reducere CO2-udledningen med mellem 7.300 og 28.000 tons per år. Selv ved den mest negative regnemetode en væsentlig reduktion. Danskerne hører til nogle af de største CO2-udledere i verden set per borger, når vi tager varer produceret i udlandet, flyrejser, transport og andet med. Det her projekt det kompenserer for emulsionen for op til 4.000 borgere, når vi tager det hele regnestykket med. Vindenergi er en ren energiform.
Fossil energiproduktion medfører et stort påvirkning af natur og mennesker ved nedfald af svovl, kvælstof og partikler. Landmænd kan jo snakke med om, hvor svært det er at reducere svovl og kvælstof. Her kommer det ned fra oven sammen med regnvejret, og det er meget vigtigt, at vi får stoppet det. Den energi, der går til at fremstille en vindmølle af den type, vi taler om i dag, betaler sig tilbage på 4,5 måneder. Efter 4,5 måneders vingeslag, jamen så er hele regnskabet i balance, og vi begynder at producere overskud. Ved nedtagning genanvendes størstedelen af materialerne, og markerne er klar til at blive pløjet og produceret på lige med det samme. Så til sidst vil jeg sige, at fortrængning af fossile brændstoffer har i mange år været på dagsordenen i Danmark. Ikke mindst for at undgå afhængighed af olie- og gasproduktion fra usikre områder rundt i verden. Og i dag ikke mindst på grund af reduktion i CO2-udledningen. Vindkraft dækker knap 42% af årets forbrug af el i Danmark. Klimaforandringerne er her og nu, og vi må gøre noget. Forsuring og sundhedsskadelige partikler fra luften har vi ikke brug for, så samlet set er det her et rigtig godt og fornuftigt projekt, så det bliver jeg herfra. Ja, tak. Og så er det Lone Langballe. Det var en fejl. Så bliver det Johannes Vesterby. Ja. Og jeg kunne jo godt underholde 2-3 timer med replik til Kai U. Andersens ikke googlede indlæg. Det skal jeg spare jer for. Jeg kunne også fortælle i timevis om den tidligere amerikanske Greenpeace-aktivist Michael Schellenberg, som har stået bagved Obamas Renewable Energy Plan, som har fuldstændig skiftet hest, for som han siger, do the math. Det kommer aldrig til at virke, det her. Jeg kunne også holde lange taler om Angela Merkels udfasning af atomkraft og massiv udbygning af vindenergi, der har gjort Tyskland til en af de store CO2-syndere efterfølgende. Men det vil jeg lade ligge alt sammen og bare konstatere, at af de sædvanlige principielle grunde, så kan jeg ikke medvirke til den her beslutning. Ja, og så er vi igennem talerlisten, og nej, det var lige sidste øjeblik, Elo. Og det er ikke, jeg vil ikke for sig ikke beholde mig til selve møllerne, for det har min kollega her gjort så vældig fint. Men jeg synes, at Lone har en pointe i noget af det, hun siger. Det handler nemlig om vores evne til at borgerinddrage. At involvere borgerne i de processer på en måde, der opleves relevant og ordentligt og hørt. Ikke sådan, at man kan aldrig komme dertil, at alle, der gerne vil have indflydelse, får indflydelse, fordi det er selvfølgelig også her i byrådet, der træffer den endelige beslutning. Men at vi har en øvelse i forhold til at blive bedre, særligt i den slags sager her, til at få talt med borgerne på en tidlig fase af projektet, sådan at man oplever reelt at blive hørt og få indflydelse. Det var mere sådan en eftertanke. Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.